sammen, velkommen til den her video. Jeg tænker, vi skal tage et lille kig på min bil. Fordi den er ret stor, synes jeg. I hvert fald, så har vi et enormt bagagerum, så man rent faktisk næsten kan stå op i. Man skal lige bøje ryggen lidt. Men ellers, sådan det er fint nok. Man kan godt gå derop. Så har vi to sædepladser her. Og så har vi simpelthen selvfølgelig foran der, hvor man styrer. Som nok ved, så er jeg faktisk helt ny her på YouTube. Og jeg synes, det er virkelig spændende at få at se. Så nu ved jeg ikke, hvad I synes om den her video. Men i hvert fald goodbye, og jeg håber, jeg får lavet en til video. Vi ses.